ærger mig altid over, at jeg ikke får mit stativ med. Det står Lars og siger, så ikke har det på loftet. Mjølle kan jeg også lide. Og så Rungsted! Ja, godt. Nej, det er godt. Kom så! Nej, støtte med Så i, Tobias! Ja, Tobias! Hvor er vi? Kom igen! Vi bliver simpelthen lige. Hvad skete det der straffer? Straffe eller hvad? Hvorfor det? Det kunne jeg ikke se, det var dernede. Men jeg kan lige spole tilbage. Men lurer mig om der er en, der har gjort sådan med sine stæv, og så ligger der 2-3 stykker ned. Kom så, mit barn. Spiller det ikke med straffeslag? Det er det, gør de Det gør de nogle gange. Det gør de nogle gange. Afgørs gør de, mor er stolt. Det er det vist.